mål, det må være at komme til games. Det skal bare derovre, det er helt sikkert. Så jeg har nok været i det, man kalder relativt dårlig forberedt. Ja, altså, hvis jeg skulle vise noget over for nogen, så skal det være mig selv. Jeg har ikke noget, jeg skal vise over for andre. Jeg har spurgt mig for et par måneder siden, om jeg var bange for at leve op til forventningerne, så havde jeg sagt nej. Men jeg synes, i og med at jeg begyndte inde i militæret, og jeg synes min form, den er ikke blevet dalende, men jeg synes her på det seneste, hvor jeg har været på nogle forskellige ture, feltture osv., der synes jeg har faldet lidt, og jeg er bange for, at jeg ikke kan opretholde samme niveau. Klokken er 7 om morgenen i London. De 3 danske atleter er på vej til den første dag i konkurrencen. De har kvalificeret sig blandt godt 1000 atleter og kæmper om 50.000 kroner i præmiepenge. Jeg håber, jeg husker det hele. Jeg har i hvert fald husket min doktorhalløj, hvad hedder sådan noget. Har du sådan? Ja. Jamen, jeg har egentlig så fint nok. Det var bare lavet en time der. Det er lidt træls. Jeg har også allerede været på toilettet 3 gange. Jeg har tænkt mere over med det der snatch og clean leg, eller bare. Jeg har tænkt mere, altså ikke mere over det der. Jeg er nødt til at gøre det i opvarmning, se hvordan det kommer til at gå. Ja. Altså jeg har 3 gange power snatch på 85. Har du det? Ja, det har jeg taget 3 gange træk. Altså 3 gange touch and go. Ja, okay. Men altså det er også bare, det er irriterende at tage 15 kilo under max. Ja. Også 15 gange 3, der er jo relativt mange kilo samlet. Ikke fordi jeg ved godt, at jeg løfter ikke 3 gange 100 kilo. Nej, men stadigvæk. Hvad er kampvægten i dag? Jeg tror, jeg ligger på de her 85, 86. Hvor ligger jeg faktisk? Ja. Jeg tror faktisk, du er højere. Hvad har du i dag, mor? Snat? Nej, hvad vejer du i dag? Cirka? Lige nu? Ja. Så skulle jeg veje 83 eller sådan noget. Shit, men så er jeg den tungeste. Nej. Jamen, jeg har gået sådan nogle ting meget over det. Jeg har faktisk ikke rigtig nogen forventninger. Jeg tør ikke have nogen forventninger, fordi jeg plejer altid at blive skuffet. Jeg ved ikke, om jeg var den bedste, men jeg var i hvert fald top 5 hver gang jeg var afsted. Men så lige pludselig så kommer de unge nogen der, så kan vi ikke følge med mere. Sit ready. Attention. Igen, det er jo svært at sige, fordi jeg kender ikke modstanderne, og hvem man er oppe imod og sådan noget, det har jeg ingen anelse om. Altså, nu kender jeg Visbæk, og nu kender jeg Mads Tim. Altså, det er sådan set det, og det er det, hvad jeg har gået ud efter. Min forventning til London Throwdown, det vil da helt klart være en top 10 placering. Det kunne være et godt mål. Dagens første workout er 1000 meter roning på tid. Jeg så regner med, at jeg vil gerne under 3.20, så og det kom jeg, så det var egentlig fint nok. Jeg vil bare gerne slå Visbæk. Til sidst, da jeg døde bare de sidste 200 meter, så kunne jeg ikke mere. Fedt at komme i gang. Sommerfugle, de ligesom begynder at forsvinde nu her. De forsvinder lige med det samme, at gå i gang med enkelt moding. Det er distance, hvor man bare skal slå hovedet fra, bare trække med alt, hvad man har. Og der er de store gutter, de har bare en fordel i forhold til, jeg er ikke stærk nok til at bare rive romaskinen i stykker. Og så 1000 meter, den ligger bare lige der, hvor du er nødt til at roe alt, hvad du overhovedet kan, og de vil holde et godt tempo hele vejen igennem. Det samme som da jeg startede. Jeg skal bare gøre alt, hvad jeg overhovedet kan, og så skal jeg nok indhente det i næste workout. Jeg har 8 workouts i løbet, så der er god tid til at indhente. Man behøver ikke en god crossfit, der skal ikke vinde, nødvendigvis ikke vinde eneste event. Man skal bare klare sig godt i alle sammen hele vejen over. Så der er god tid nu til at gøre det bedre.
under 3.20, og det er, hvad jeg havde tænkt mig. Så jeg er fint tilfreds, når vi er afsted. Det er også fint nok. Jeg har ikke taget roning så tungt igen, men jeg håber, jeg kan slå med de næste par omgang. Jeg hader at kunne sige noget godt om mig selv. Altså, jeg ved ikke, men jeg synes, at det går meget godt. Altså, og jeg har da også mine konkurrencer, de har da gået ret godt rundt omkring i Danmark, men jeg synes bare heller ikke, så har der været, at nogen har været skadet og ikke har kommet med til konkurrencerne, og det er jo ikke de største konkurrencer, vi har i Danmark, så derfor jeg synes, det er svært at sige, hvad det jeg ligger på. Jeg er da glad for, hvis der nogen synes, at de ser mig som den anden bedste crossfitter i Danmark. Personligt gør jeg det overhovedet ikke. Jamen det er selvfølgelig Wisbech, han er godt kørende. Han er godt kørende. Men selve workouts der i morgen, der er det nok, der tror jeg det ligger bedst til morgen. For 2 måneder siden, før jeg begyndte i militæret, så brugte jeg... Ej, det ved jeg det er helt åndssvagt, jeg brugte. Jamen så var jeg inde og træne, og så underviste jeg, og så trænede jeg igen. Så der var jeg nok inde i gennemsnit hver eneste dag i 6-7 timer i træningscenteret. Hver eneste dag. Nogle dage var så mere træning end andre, men jeg var nok derinde 6-7 timer hver eneste dag. I et halvt år efter gymnasiet var færdig, så indtil jeg startede i Livgarden. Nu er jeg så startet i Livgarden, og der kører vi på lige fra morgen til sen aften, og der har jeg svært ved at nå at bare træne 1,5 time om dagen. Og det kører også på meget lave batterier, når jeg endelig kommer ind og træner, så det er ikke helt godt længere. Da jeg brugte mest tid på min træning, der kunne jeg hurtigt bruge 5-6 timer om dagen. Men på grund af mit arbejde de seneste 1,5 år, så har jeg måttet gå lidt ned i tid, og så jeg vil sige, at jeg tror, at jeg bruger nok mellem 2, 3, 4 dage om ugen. Det er vel 2-3 timer om dagen. 2, 1, go! Atleterne skal lave fri håndstand så lang tid som muligt i maks 90 sekunder, inden de skal over til de olympiske løft, snatch og clean and jerk. Det er lidt svært. Jeg er helt klar nu her. Jeg har sådan gået og været spændt på, hvad vægt jeg skulle smide på. Specielt snatchen er jeg lidt usikker på. Og nu er de stået og varmet op, og jeg har lige powersnatchet 90 kilo. Så jeg lægger ud med 85 på første snatch, så håber jeg kan lave 2 med 90 bagefter. Og cleanet, den håber jeg kan lave 3 på. Jeg starter 115 og 2 på 120 håber jeg på. Måske en af 125 til sidst, det ved jeg ikke rigtigt. Det er taktik lige nu. Du må ikke misse løft. Misser du et løft, så er jeg lige ved at sige, så er du virkelig langt nede. Derfor er det sgu ret vigtigt at være sikker på, at man får 3 godkendte både snatch og clean. Jeg tror, det er ret vigtigt, at man lige har varmet ordentligt op og er sikker på, at man kan tage de kilo, man skal på. Misser du et løft, så er jeg lige ved at sige, så er du virkelig langt nede. Virkelig langt nede. Også Mads misser et løft, hvorimod Morten klarer det uden fejl.
very bad. No, yeah, seriously, it doesn't hurt. I can just feel a little bit. It doesn't hurt at all. No problem doing anything. Jeg sagde til doktoren, at jeg havde det meget godt, men skal jeg helt ærligt, så har mit knæ der sgu ikke alt for godt. Alright, sorry, okay. Sorry about the ligament. It should be done in a couple of minutes. It means that you probably stretch the ligament. Inside the knee when you... Det der sker, det er, at jeg har trænet meget vægtløftning de sidste halve år, hvor jeg har været meget fokuseret på, at efter mit ven er kommet op og kastet vægten op for at kunne få noget luft og ikke stå og være omtoget. Og der var bare meget været til at kaste den op. Og så ligesom at den på der, og så bare slippe den, og så tage et nyt løft. Og i det jeg kaster den op, kommer jeg bare i tanke om, at jeg har ikke vist fuld kontrol, men det stod stille med den. Og så prøver jeg at redde den op, så er det jeg ryger ned på knæene med 115 kilo på. Grunden til, at jeg er lidt med her lige nu, det er nok ikke så meget, fordi jo, konkurrencen har det betyder rigtig meget for mig, men et eller andet sted, så er det en lille ting af hvad det på længere sigt måske kommer til at betyde. Og det er nok det, jeg er lidt bekymret for lige i øjeblikket. Næste workout er en shuttle sprint, hvor Mads leverer en god tid. Rasmus tager det roligt for at skåne knæet lidt. Måske lidt for roligt, da et toiletbesøg betyder, at han kommer for sent til start. Det var ikke min dag i dag. Right turn. Det er bare så nedtur. Ja, det er sgu også sjældent, fordi nu gik sprinten egentlig okay. Nu er det okay knæ. Det var nede, at de lige skulle skide. Det er bare ikke min dag. Det skal bare holde fast i den bar der. Nej, jeg er ude. Dagens sidste workout er max pull-ups på 90 sekunder. Ja, en fra Visby. 3 fra 4 fra 45. Hvad så? Ja, 3 fra 4 fra 45. Ja, jeg er ude af det der. Jeg fik det ud. Det er fint. Fuldstændig perfekt. Jeg kan ingenting mærke overhovedet. Jeg har det som om, jeg har restitueret i en uge eller sådan. Jeg kan slet ikke mærke noget overhovedet. Jeg har det rigtig, rigtig godt. Glæder mig til at komme i gang. Perfekt. Jamen, jeg har faktisk en god fornemmelse. Nu ligger jeg jo lidt langt ned i forhold til, hvad jeg håbede på, men jeg har stadigvæk en forventning om, at jeg godt kan nå top 16. Specielt fordi de ligger egentlig relativt godt til mig, synes jeg selv. Så jeg synes egentlig, jeg er ret fortrykningsfuld. Så er jeg bare lidt med 15, så det er
ser mig selv lidt. Se om jeg gør mig selv lidt klar til næste watch. Der har jeg brug for en god placering. Nu sagde jeg til fysioterapeuten i går, at jeg ikke havde så mange smerter. Jeg nøjes nok lidt over for den. Det er ikke helt godt. Men omvendt vil jeg sige, at jeg laver nogle, altså, går jeg almindeligt rundt og laver nogle bestemte ting, gør det ikke ondt. Og så omvendt laver jeg nogle andre bestemte ting, så kan de pludselig mærke det meget kraftigt. Så det er sådan lidt, jeg glæder mig til at se opvarmningen. Judges have your athletes demo. Helt sikkert. Men først, der blev sagt 3, 2, 1, go, så det må jeg. Ja, men hvad sker der i starten? Jeg tror simpelthen bare, at jeg har en rigtig uheldig uge. Det der sker, det er, at min dommer melder klar. Min dommer melder klar til go. Og så tror jeg lige inden, at der blev sagt go af masteren, så har min dommer et eller andet, jeg ved ikke, hvad der sker, men han mangler et eller andet. Jeg tror ikke, man mangler sekunden, hvad det er. Men så siger han i hvert fald, at han ikke er klar, og så trækker han hånden ned igen. Og så bliver der lige pludselig julemælk klar. Og så står jeg der, og min dommer er gået, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Dommeren ser lige så forvirret ud, som jeg gør. Og så lige pludselig dommer bare gå i gang, og så får du sekunderne bagefter. Og så starter jeg sådan en 10 sekunder efter de andre. .30 on the clock. All Masters athletes that have made the cut, please. Jeg har sgu ikke hårdt, jeg regnede med. Og så fik jeg mange bad breaks, så det var lidt træls. Men jeg tror, jeg er mest skyld om det er godt nok. Rasmus vinder sit heat, men spørgsmålet er, om det er nok til at kvalificere ham til næste runde. Et eller andet sted, det var sgu egentlig meget lækkert. Jeg er spændt på at se, hvad de kører til det på den nu. Men det var ret fedt at vinde heatet, selvom man kommer sent i gang. Hvor fanden er det? Det skal være nok. Mit knæ, det vidste jeg egentlig godt, når det bliver sagt gå derinde, så kan jeg ingenting mærke, så glemmer jeg alt. Og jeg havde egentlig overhovedet ikke tænkt på det undervejs i rykkeren, at mit knæ gjorde det. Jeg vil så sige, at jeg kan godt mærke, når jeg går rundt igen, at der er noget. Men så længe det er varmt mit knæ, så tror jeg egentlig, at det har det relativt okay. Det første er koldt, at det går galt. Det er opmærksom. Rigtig smerte. Morten holder sin placering tæt på toppen i den samlede stilling. Mike Palmer finishes. The hard one. 10-minute mark. The next. 9:59. Good work. Horrible. Kom nu, det sidste. Og det gør, jeg kan også mærke, at det irriterer mig rigtig meget, for jeg synes slet ikke, at det er no-reps. People seeing this workout left and right. 1 minute and 30 seconds to go. Jamen, nu kan jeg høre, at de bedste, de var nu under 10, og jeg er stadig 11 i den næste år. Ja, selvfølgelig går det galt for mig igen. Så siger min dommer. Jamen egentlig ikke rigtig noget, jeg egentlig ikke vidste. Jeg tror meget igen, så er det mentalt. Jeg var bare gå op på hesten igen, og så se mig arbejde i træningscenteret. Og så bare arbejde hårdere.
Hvis jeg har haft en coach, så har jeg nok ikke fejlet mit snatch. Jeg skal nok ikke have startet så højt ud. Det betyder også meget det der med, at man selv skal tænke over, hvornår skal du på, og alt det der. Hvis du havde en coach, så vil han gøre det for dig. Så stod det sådan. Jeg skal hjem og gode ting, det ved jeg ikke. Jeg tror bare, jeg skal til at træne mere crossfit. I stedet for at løfte tungt. Så jeg skal bare hjem og køre nogle flere workouts. Det var jeg ikke Visbæk. Nej, det var, at jeg ikke kom med i det første cut der. Det var egentlig den eneste forventning, jeg havde. For jeg vidste godt, at cardioen og de her workouts her, det ikke er mig lige nu. Jeg har brugt alt for meget tid på at løfte tungt, så ja. Jamen jeg tror egentlig, den her workout i dag, den tror jeg egentlig, jeg taber på gulvet, for jeg føler mig egentlig godt tilpas, og jeg føler egentlig, de der 70 kilo der, de egentlig ikke er så tunge, men de blev tunge derinde. Og så fik jeg mange fail reps, og det tager bare hårdt på mig mentalt. Efter en lille pause og et hvil kan Rasmus mærke, at den er gal med knæet. My number is 36. I don't want to. HWE. Okay. I'm not competing anymore. Nick Rouse. Yes, you are. Is that okay? R-O-U. He doesn't want to. He doesn't want to. And I have some problem with my knees from yesterday. ladies, I shouldn't have competed in the first workout at all costs. push somebody up. So number 36. Okay. He doesn't want to compete in the finals. Well done, just going to the finals. Yeah. if it's all done, guys, you can So just just show you. Can we just push? No, because they're going to want to. But does it matter what order they? I mean, it just pushes. Yeah, it does. It's So only going to be you'll a wear last my written ones. Is it okay? Thank you. Have a nice day. Fint nok klart som 48, det er jeg glad for, men hold kæft for bare burde jeg bare ikke. Altså, det kan jeg bare ikke være tilfreds med, synes jeg ikke selv. Nej, det var ret dårligt med det, mand. Nej, det var dårligt med at trække konkurrence, synes jeg ikke rigtigt. Det er, for det første synes jeg, det er dårligt sportsånd at trække sig fra konkurrence. Er du skadet? Ja. Det var skuffende. Jeg har det virkelig dårligt med at trukket mig. Men jeg synes et eller andet sted, at det godt kan forsvares. Jeg har et knæ, der bestemt ikke har det godt i øjeblikket, og jeg tror, det vil takke mig for det senere, at jeg har trukket mig. Jeg kan ikke nå at komme i top 12, som er den næste, der går videre. Og så synes jeg ikke, der er nogen grund til at gå ind og lave satsknæet på 90 wallballs og 50 jump over the box. Så et eller andet sted, så har jeg det rigtig dårligt med det, men jeg tror, mit knæ vil takke mig for det. Jeg har det virkelig dårligt med det, og jeg har det stadigvæk rigtig dårligt med det, og det vil jeg lige vil sige, det vil jeg altid have. Jeg har aldrig trukket mig for noget før, og jeg har det stadigvæk virkelig, virkelig dårligt med at trukke mig. Fandme kostede mig dyrt, og en dyr erfaring at få, men hvor jeg er stensikker på, at hvis det kommer til at hedde regionals i år, så skal jeg fandme have en coach med, der kan hjælpe mig med at passe de tider, som jeg ikke selv kan finde ud af at holde. Jeg skal have en eller anden, der kan hjælpe mig med at... Det lyder lidt dumt, men med hjælp med at fodre og hjælpe med lidt mad, og jeg vil ligesom gøre, at jeg ikke behøver at bruge mit hoved overhovedet. Det er en af de ting, jeg har lært. Så har jeg lært, at jeg ikke skal sløse med nogen ting. Altså virkelig tænke mig om. Det gjorde jeg også i starten for et år siden, hvor jeg begyndte at konkurrere, eller hvornår jeg begyndte at konkurrere, begyndte jeg sådan at tage det meget seriøst lige fra starten af om morgenen og tænke rigtig godt om, og hver eneste gang inden workout, så fokuserede jeg rigtig meget, og det gik egentlig også rigtig fint, og så her på det seneste, så synes jeg bare, det begyndte at blive nemmere og nemmere, og det blev lidt en vane, og så har jeg bare begyndt at slække mere og mere på det, og det kulminerer bare i dag, eller i går kulminerede det helt, allerstørst ned derude. Ja, det er jeg slet ikke til det, jeg er så skuffet over det, det er helt vildt. Så skuffet over det.
Det gik sgu fint nok, men dengang jeg skulle blive muscle-ups, der stod stativet i vejen. Hvor når jeg så kom op, så låste ringen sig ind i den ene side, så jeg kunne ikke komme forbi den. Og det gav jo bare fail reps hele tiden. Det var sgu lidt irriterende, så med ham der, dengang ham bagved mig var færdig, så fik jeg så lov til at køre der, men det var tåbeligt, så har de fået 6 bad reps på de muscle-ups, så det kræfter mig til grin, mand. Jeg prøver bare at lade være med at blive sur og holde temperamentet nede og kun fokus på det, jeg skal lave. Men det er sgu svært, fordi jeg kunne ikke komme til for den ring der, og altså, det var jo næsten umuligt at gøre det. Men der var ikke noget at gøre, det var bare, jeg vidste godt, at min placering den røg ned der, så det var sgu bare ærgerligt, det var der kan ske. Jeg var bare uheldig, at jeg fik et forkert sted at køre min muscle-up, så det er der ikke noget at gøre. Let's go, boys! That's one, make it good! Time is good! Great work! Round of applause for these athletes! Great stuff! Woo! Godt at blive ved, morgen. Let's get the athletes out! That's not okay, but No. That's not your fault. It's not okay. I don't blame you. Thank you. But you're good, Josh. Good work. Really good job. Way to stay in there. Well done, Dave. That was Awesome job. harsh, that, Indeed, no, that was a harsh no round. Did you see what was wrong? Well, no, what was wrong? When my muscle-ups there was the pull-up thing. Oh, mate. So every time the rings touched the and I could not get it over. The guy from our gym in the master said the same thing. He missed 3 like that because it hit the. that's the head judge. That's the head nummer 15, da jeg kom ind. Jeg har sgu håbet på, at jeg kunne lægge nummer 13, men jeg tror sgu, jeg ryger rimelig langt ned nu. Men forhåbentlig ikke længere ned, end jeg er stadig med i top 30. Så men nu vil se, det er jo nogle hårde gutter, man har op mod. Men jeg synes, stævnet der skulle være fedt. Det har sgu været meget mere professionelt, end hvad man lige er vant til, bare fordi med Danmark. Jeg synes, det er flot, at jeg har haft 300 atleter, og den måde, jeg har kørt igennem det hele på, og altså, det har jeg stor respekt for. Det er super fedt, og det har været super fedt arrangement, og det er super fedt at møde alle de super gode atleter, og altså, det har helt klart gjort mig bedre til de andre talstilsker, så nu satser jeg mere på ringen, altså, som man kan se, og det har været super fedt oplevelse.